at berige dit vand med hydrogen ved hjælp af denne Hydro Water vandflaske. Hydrogen er en kraftig antioxidant, der har en masse sundhedsfordele, blandt andet at booste dit energiniveau, styrke leddene og forbedre symptomerne på kroniske sygdomme. Med en Hydro Water vandflaske kan du ved hjælp af et enkelt tryk nemt og hurtigt få mere ud af dit drikkevand. Så hvis du ønsker at have en sundere livsstil, skal du helt sikkert investere i denne Hydro Water vandflaske. Bestil din på hydrowater.dk.